Tomorrow, Jacob's Bluetooth connects. The BMW starts. The Gets go sideways. Ja, det er min bil. Det er en BMW Z4M. Den er 3,3 liters række 6 motor. Der er 350 heste og på 0-100 på 4 sekunder. Og ja, det er en super skøn bil, super smuk, som I også kan se. Og jeg glæder mig til at se, hvad de andre de også har af biler. Her har vi min nye bil. Toyota Avensis med en D4D. 2 liters diesel turbo. Den står på 17 tommer alufælge, varial, det bedste af det hele. Den er stor, den er varial. Den kommer med 2 12 tommer baskasse, så man rigtig ikke kan høre noget i den. Man må skjule alt, hvor meget den overhovedet rasler, når man kører. Kan den starte? Om den kan. Starter først tog hver dag, når der er strøm. Nå, ja, det er min Hyundai Getz fra 2005. Smuk, 1,3 liters V12. Kommer med 12 tommer baskasse, fake alufælge. Det er bedste af det bedste. 12 tommer baskasse, trekant, solsikkesnor, skal ekstra fart. Hvad kan jeg sige? Fantastisk bil. Fra Carbon Fiber. Fantastisk bil. Lige fra Sydkorea. Er den lavet af små børn? Det må jeg ikke udtale mig om. V12. Der har vi V12'eren. Den selv. Hvorfor er det så godt hernede? Det er fordi, at en rigtig motor sveder. Det er all the horsepowers. Det er meningen. Og med turbo, supercharged. Turbocharged og supercharged V12, som man kan se. Ja. Så det. Sammen koster ikke engang 20. Oh shit. Ja, nå, jeg troede, at budgettet var på 200.000, men for kæft, en lortebiler, jeg har. Jeg synes, vi kom lige for forskellige klasser. Altså, topklasse. Han troede, det var 200.000. Nå, Altså, jeg har endda fået et blad og med. lige et ekstra 0 på. Et blad med. Men jeg har fået døde fluer med i købet. Det kan du også få fra 200.000 mindre. Men Junker, har du overhovedet konfetti-maskinen herinde, eller hvad? Nej, men når I ikke har, så følg med. Det er... Klikmix. Også Klikmix. Det er... mindre bagage for mindre vægt. Sådan kører nu. Ja, det ringer til bagagerummet. Der er andre 3 biler. Ja. Altså, der er jo ikke nogen baskasse. Det behøver man ikke. Det gør man da. Når man har et lille rum med kun 2 sæder, så nyder man for den holder sig med inde. Stor motor, lille pik, eller hvad? Ja. 3,3 liters række 6 motor. Jeg har en bedste motor. 2 liters diesel. Eneste dieselbil der er. Kører længst på literen. Men med turbo. Men jeg har ikke med 12. Eller en turbo supercharger. Ja. Det var løgn. Og fake alufælge, det får ikke noget bedre. Det er... Jeg har her med rigtig alufælge. 17 tommer på vinterdæk. De bedste der er. Er det vinter? Næsten. Det er jo sådan set. 14. Automatisk p-meter med konfetti og det hele. Kommer også med stenklapper. Både for og bag, fordi den er forholdstrukket. Så den kan, Hvor fanden kommer det bagved? vi kan sende rigtig mange sten ud med alle de forholdstræk, den laver. Det bliver kastet rundt med så mange hestekræfter, den har. Det I ikke har, det er, hvis I følger med, en skærm i midten her. Der er sgu da ikke nogen skærm. En gang imellem, hvis man er heldig, kan flippe op og måske flippe ned. Det ved man aldrig, men vi kan lige teste. Ikke sæt dig over de solbriller. Nej, det gider vi heller ikke.
Det er godt, vi er heldige. Og det kan også køre noget. Det har I ikke. Men har du CarPlay? Apple CarPlay? Nej. Tænk så nok. Og har I en solsikkesnor? Det har jeg vist heller ikke. Nu må jeg så lige høre, Mathis. Hvorfor har man brug for Apple CarPlay? Man har det dyreste Bluetooth, man kan finde. 200 kroner i Biltema. Så har du Bluetooth for alle pengene. Og du bruger 200 godt, det er jo næsten ikke. Jeg har brugt 150. Nej, din er også lort. Ja, det er det også. 100 på min der. Hvad med LED-lys? Nej, I har heller ikke LED-lys. Det vil jeg heller ikke rigtig sige, du har. Jo, det virker. Der skal bare i strøm. Det er fandme klasse. Hvad med dildoen? Dildoen, ja, jeg har heller ikke en dildo. Eller bajer. Nå, skal vi køre en tur? Der skal du Min pus på både af en danger. Baby blaze, jeg skal sgu derud. Jeg pikker de pakker mere kød, end jeg frem til. Biler, når vi kommer forbi. På, der står og fange en hyreborg. Mens vi kører spørg om jeg tager amatørvogn. Men jeg fatter ikke, at jeg ikke var sådan. Før vi går i gang, når hun tager smartphone. Og så gør vi nu. Vi bruger som en tv-show. Kamera i din tv. Mathis han står lidt. Ja, ikke op over kantsten. Det lyder bare som... jeg ved ikke, det lyder bare lækkert. Det lyder bare lækkert. Hvorfor skulle man købe en Aventis-vogn igen? Jamen, du har for det første bedre dieseløkonomi, brændstoføkonomi end alle de her biler. Pisse godt lydsystem. Der var ikke noget at komme efter med pilot og auto-lys. Hele lortet er der. Der er ikke noget at komme efter i. Aircondition. Og Prøv at se, der er kopholder. der er to. Der er også en her i. Ja. Den bliver ikke lige brugt til Og der er sprøj. også røvvarme. Ja, det er pisse godt til om vinteren, hvis man kan starte om vinteren. Hvordan gik det op i den her? Det var sgu en anden dag. Der var alt muligt galt den dag. Den har auto-nedblænding, så hvis der kører en mongol i en jet bag dig, der ikke kan gå ned, så blænder den selv ned, så jeg ikke får sådan en flashbang i hovedet. Flashbang. Herude der arbejder Novo. Hvis du ved det. Og så med de helt nye vinterdæk, der kom på for et års tid siden. Der kom på for sådan et års tid siden. Så står den bare pisse godt fast. Det er ikke særlig fedt det der. Det var pisse fedt. Ja, nu er vi godt skrubbet. Nå, som I nok godt kunne høre, så var der stor skændsel om, hvem der havde den største bil og den bedste bil. Jeg synes personligt, det er min. Man har lyden. Man kan køre fra dem. Jeg har trods alt baskasse, ja. Det smadrer bare deres bil mere, fordi den er så rusten. Min er for 7, så det er den nyeste. Hvor Jakobs er for 6 og Mads er for 5. Men ja,
sgu ikke stå i den her bil. Det er fandme flot. Nej, men pænt større stå, hvad kan jeg hjælpe med?